Når man havde brug for privatliv her på Fregatten Jylland, trak man ind bag de hvide døre her, hvor vi finder skibets toiletforhold. Toiletforholdene bestod af 8 huller, 4 i hver side, hvor 7 var beregnet til den menige besætning, og den sidste var beregnet til officererne. Besætningen var på 430 mand, så det var ikke alt for længe, man skulle sidde her, hvis der nu havde været glidende mad.